Jeg vil godt fortælle om et værktøj, som vi kalder fra rod til frugt, og prøve at give et eksempel. Fra rod til frugt, værktøjet vil sige, at vi prøver at gå fra overfladen, fra symptomer, helt ned til bunden, ned til hjertet. Eller man kunne sige, at vi går fra symptomer til at gå ned og kigge på root cause, altså egentlig det årsag, som ligger helt nede i roden. Jeg vil godt give et eksempel, som vi kunne give overskriften selvretfærdighed. Og det eksempel, jeg har, det er et super godt eksempel, men det var super dårligt, fordi det er mig, der har hovedrollen, og det er mig, der er skurken. Jeg er meget optaget af det, som Bibelen siger, at en menneske retfærdiggøres af tro uden lovgerninger. Det, sådan, det går jeg meget op i og holder meget fast i og vigtigt for mig. Når jeg så prøver at bruge værktøjet fra rod til frugt, så opdager jeg, at en ting er, hvad jeg ved i hovedet, så godt, og den anden ting er, hvad jeg egentlig tror nede i hjertet. Og det skal vi prøve at folde ud her. Det første spørgsmål, det lyder, hvordan lever jeg? Og der kan jeg så konstatere, at jeg ofte er meget optaget af verdslige love og regler. Det kan være noget med køretøjer, bygninger, skat og sådan noget. Og jeg vil have det ind, det skal være helt rigtigt, og jeg skal være helt sikker på, at det er rigtigt. I sådan en grad, at det nærmest bliver fanatisk. Og det er en ting. Den anden ting er, at jeg begynder at koble det sammen med min frelsesag. Jeg skal gøre det her for at være frelst. Og så er det, så kan jeg godt allerede høre, at der er noget, der er ved at, noget, der lyder galt. Hvis så jeg prøver at gå baglæns og sige, hvad siger det om min tro på, hvem jeg selv er? Jamen, så betyder det jo, at jeg egentlig tror, at jeg kan frelse mig selv. Om ikke helt, så i hvert fald delvist. Og hvis jeg virkelig sætter alt ind på det, så kan jeg opbyde den nødvendige vilje og styrke til at gøre det. Hvad siger det så om min tro på, hvad Gud gør eller har gjort? Og jeg i hvert fald siger det, at jeg tror, at han ikke har gjort nok, for jeg må selv gøre noget. Og et eller andet sted tror jeg, betyder det, at jeg må tro, at vi er partnere, at vi må hjælpes ad med det. Og endda ikke engang partnere, jeg må selv gøre det mest selv. Og hvis så jeg ikke helt kan klare at præstere det, jeg skal, jamen så må han jo komme og lukke hullerne. Så kan jeg stille sidste spørgsmål, og det er, hvem er Gud? Og åbenbart så tror jeg, at Gud han er en, der elsker mig i samme grad, som jeg kan overholde love og regler, eller i hvert fald i samme grad, som jeg gør det så godt, jeg kan. Når jeg sådan prøver at slutte baglæns og prøver at køre ned igennem spørgsmålet, prøver at komme nogle lag dybere ned, så kan jeg godt skridt for skridt se, at det, jeg egentlig tror, det harmonerer jo ikke med det, som jeg ved er rigtigt. Derfor må jeg prøve at lade det ligge og starte helt forfra og tage spørgsmålene i den rigtige rækkefølge. Tag dem ned fra og op og starte med, hvem er Gud? Og hvem er Gud? Han er en, der elsker alle mennesker. Betingelsesløst. Så kan jeg fortsætte at spørge, hvad har Gud gjort, eller hvad gør Gud? Jamen Gud han har fremskaffet en perfekt frelse, som gives som en gave og modtages ved at omfavne den. Og Gud, han er den, der retfærdiggør den ugudelige, og han gør det alene ved tro på evangeliet. Jeg kan så spørge videre, hvem er jeg i lyset af, hvad Gud har gjort og hvad han gør? I lyset af det, så er jeg retfærdig. Ikke mig selv overhovedet. Det kan både jeg og min kone og mig andre ligge til. Men jeg er retfærdig, fordi Jesu retfærdighed, den regnes som min. Hvordan lever jeg så i lyset af, hvem jeg nu er? Jamen, jeg overholder selvfølgelig alle verdslige love og regler, fordi det er godt, og det giver et godt samfund. Men samtidig er jeg ikke fanatisk, og det betyder, at jeg ikke nødvendigvis, selvom jeg gerne vil gøre det helt rigtigt, så betyder det, at jeg ikke nødvendigvis går op i alle detaljer og små ting, men lægger et skøn. Fordi jeg har erfaret, at hvis jeg forfølger den vej, så vil den simpelthen bare opsluge mig. Jeg vil blive optaget af mig selv. Jeg vil totalt miste opmærksomheden på mennesker omkring mig, og hvad værst er, evangeliet vil forsvinde for mig. Det vil blegne og løbe ud mellem fingrene på mig. Men når jeg kan lade det ligge, jamen så kan jeg mulighed for at glemme mig selv og være opmærksom på andre mennesker og være noget for dem. Jeg vil runde værktøjet fra rod til frugt af med at sige, at det er en intellektuel øvelse, hvor man kan prøve at afdække, hvordan
hvad jeg skal sige, ens adfærd op på overfladen er et udtryk for en manglende tro nede i hjertet. Men den øvelse kan ikke forandre hjertet. Derfor er det super vigtigt, at vi beder Helligånden om at gribe ind i mit hjerte, og i den konkrete situation, som jeg nu står i, at give mig en sand tro på, hvad der gælder.